Ja, in der besiegte Verwaltschaft, also wer mit Synspunkt nun, jeg kan risikere, at politiet, de kommer og henter mig med i undervisning.
runger rigtig meget indenfor. Undskyld. Det er fordi, det runger rigtig højt indenfor, når du slår med bolden. Jeg var sådan lidt i tvivl om, hvad det var. Du kunne bare høre sådan dum, dum, dum. Med 5 minutter.